tror jorden den går under på, den går under på, det tror jeg, det er sådan alt ødelæggende vandmelon, der tager vores alle sammen. Fancy Seer, Big Buddha, den er Big Buddha. Men jeg mener stadigvæk ikke, at Big Buddha, fordi Jylland det er et land, så det må være landbusser. Ikke Big Buddha, landbusser. Ja. Jeg hørte ham og Lars, han skulle have i byen. Ja, vi har fået et nyhedsbrev, ikke? Og så har vi skal... Jeg kom der, Lars. Lillehold. Og vi får ved, at jeg skulle sidde inde i kafeteriet. Det er skål. Forhåsens. Vi tager alt. Ja. Du. Du er fandme døren sidste tøj. Make them disappear.